Hej alle sammen og velkommen tilbage til Nickers-kanalen, ikke også? Hey! Så, i dag, ikke også? Der skal vi lave sådan, fordi det var meget efterspurgt, ikke også? Så skal vi lave sådan nogle hot chicken nudler. Og det er med ekstra spicy gange 2x. Ja. Så det er dem, vi har lavet her i dag. De er rigtig spicy. Og smør i. Ja. Så det skal vi bare prøve at spise, og vi skal kante det hele og smør i. Og så har vi også mælk, hvis det bliver slemt og smør i. Og hvis vi kaster op, så har I set det før. Jep, det har vi nemlig det. Er det slemt? Kan man godt stoppe nu? Er det fucking slemt? Nej, sin mor, det er slemt. Nej. Er det ikke slemt? Nej. Det er røvslemt. Så bare man skal have de første bidder på ind, og så skal man bare skynde sig. Ej, fuck min mund. Ej, slemt. Ej. Ej. I dag har vi noget, der er cola i mælk også. Ej. Som vi... Ej. Ej, det er slemt. Ej. Så ja. Det kan godt være, det bliver en lang video alligevel, det havde jeg ikke tænkt mig. Ej. Ej, hvor er det slemt. Det bliver værst i morgen. Ej, hvor er det. Jeg vil bare sige, der er ikke noget mælk til. Det har vi selv sørget for. Nej. Ej, køb den jo vel, hva'? Det burde vi. Ej. Ej, prøv lige at høre her. Nikolaj, jeg vil gerne bede med mælk. I skal lige sidde og bæller en mælk til 22,5. Bare fordi I skal mongolisere med jeres... Vores Nickers-fans. Ja, giv mig lidt mælk der. Jeg vil I selv købe mælk. Vi skulle. Ej. Jeg vil så lave video, jeg kan ikke. Det er fucking varmt. Jeg har en taktik. Spis mere. Så bare lige stå her et par minutter. Jeg tror, vi slutter videoen af her. Og igen. Det var en rigtig dårlig idé. Ej. Fuck min mund. Jeg har fået det bedre nu. Ej, der er no fucking way. Ej, der er no fucking way. Der er no fucking way. Hvad tror jeg? Der er simpelthen no fucking way. Det er ikke så slemt igen, faktisk.
Det er fordi min mund er blevet lammet nu. Jeg ved ikke, om jeg kan. Jeg kan godt så meget andet, men sådan noget der, det tror jeg sgu ikke, jeg kan. Jeg tror fucking, jeg dør. Ej, fucking. Det smager nu meget godt. Og det er ikke det. Det er ikke det. Det skulle lige... Jeg tror også måske, det har noget at gøre med, at vi ikke nåede at lade det køle af. At det så stadig var varmt. Det jeg sgu ikke prøve. Jeg tror, jeg ærligt talt, at det er jo også, at det skal mere. Ej, det er crazy. Det er fucking crazy, at du gør det der. Det er fucking crazy. Og nu gider jeg ikke mere. Ej, du dør. Du fucking dør. Fucking way. Kan jeg spise det hele? Nej, det er han ikke. Det har han også spist. Så det er, hvor gaffel var det, men jævnt. Hvad med dig?